Hej alle sammen, lige lidt hurtig info. Det der med valentine, det gider jeg ikke. Jeg synes, det er dødkedeligt, dødsygt, og det gider jeg bare ikke. Så jeg håber, at det er okay, og jeg håber også, at I synes, det var mega kedeligt at kigge på, fordi det var mega kedeligt at lave. Så derfor gider jeg ikke at lave mere af det, for jeg synes, det er virkelig, virkelig, virkelig kedeligt. Så det bliver der ikke mere af. Det lover jeg virkelig, fordi det er bare kedeligt. Så ja, vi ses. Hej.